Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag så sidder vi inde på et map, som jeg har downloadet. Jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder. Så ja, men jeg har lavet lidt om på det selv, så det er egentlig ikke så vigtigt. Men i hvert fald, jeg skal vise min private, som så ikke er privat mere, men jeg skal i hvert fald vise min texturepack frem. Som I kan se, så har jeg valgt at kalde den Judex 1.8 SMP pack, men den kan dog også bruges til PvP, fordi der er sådan noget som low fire og der er svær, som der er retextured og sådan noget. Så ja, det er egentlig min pack. Allerførst så vil jeg gerne lige starte med at sige, at hvis vi går herind, så kan vi se her. Jeg har skrevet taget fra Traditional Beauty 64X. Det er fordi, at hele texturepacken, den er bygget op på den her Traditional Beauty. Jeg kan virkelig godt lide den texturepack, så derfor så har jeg valgt at tage den ind som alle blokkene og så videre. Så har jeg bare lagt nogle af mine egne ting ind over. Så det er i hvert fald, hvad jeg har gjort. Og så skal jeg også sige tak til Mathias Danmark, fordi at hans svær, dem har jeg brugt fra hans PvP pack 1.8, tror jeg den hedder. Lad mig lige se, jeg har den her. Mathias Danmarks PvP 1.8 Default Edit. Der har jeg taget hans svær fra. Så også tak til ham. Og ellers så er alt sammen, eller resten, det er mit eget. Hvis vi går her ind i armor, lad os starte ud med det. Der er egentlig ikke så meget forskel fra armoret, udover at det selvfølgelig er det her traditional beauty look. Det samme med diamonden, hvis I kan se en lille smule forskel. Det tror jeg faktisk ikke, man kan. Jeg ved det ikke, jeg har spillet med den her i lang tid. Jeg har glemt, hvordan den normale den ser ud. Men ja, I kan i hvert fald se armoret her. Jeg synes, det ser lækkert ud. Jeg kan virkelig godt lide det her. Og hvis vi lige prøver at tage noget af det på, så kan I se her. Nej, det var ikke derinde, jeg ville. Så smutter herind. Så ser det sådan her ud. Så ja, jeg kan virkelig godt lide den her texture pack. Jeg kan godt lide det her look, som det hele det har. Kan vi ikke? Nej, det kan man ikke. Nå, nevermind. Lad os bare smutte videre. Det var i hvert fald armor. Nu hopper vi herind, fordi der kan I se clay. Og det er noget, som jeg har retextured. I kan se, at det hele det har sådan en neonfarve. Det er fordi, at jeg har lavet det om til den, sådan så at det ser lidt pænere ud. Det kan jeg meget godt lide ved clay. Jeg synes, det er lidt trist, at det skal have de her kedelige, ikke særlig farverige farver. Så jeg har gjort dem rigtig farverige og helt neonagtige. Så det kan jeg virkelig godt lide. Det er i hvert fald noget, jeg har lavet i min texture pack. Dog så ved jeg, at inde på Cassiopeia, så Nikos Villager, den er lavet med det her hvide clay her. Og i den normale default pack, så ser det sådan lidt hudfarvet ud. Det gør det ikke her, så det ligner egentlig bare, at han har lavet et lig. Altså sådan et villager-lig. Så ja, men det er den eneste ulempe ved det her, som jeg har fundet indtil videre. Jeg kan i hvert fald meget godt lide det. Og hvis I kender det der block party inde på Hive MC serveren, så er den her pack også perfekt til det. Men lad os hoppe over til våben og tools, fordi at det er nemlig noget, som jeg gerne vil vise jer. I kan også se glowstone, det er også retextet. Jeg kan virkelig godt lide den her traditional beauty, som jeg har brugt. I kan se sværene, de er taget fra Mathias Danmarks PvP pack. Det ser sådan her ud. Ja, det er i hvert fald diamond sword. Jeg ved ikke, skal vi prøve lige at tage de andre også? Eller sammenlige dem alle sammen. Det er det iron sword. Det ser også sådan lidt mere, jeg ved ikke, hvad man kan kalde den. Jeg synes, det ser lidt mere sådan skinnende ud end de normale. 3, den er sådan lidt mere farverig også. Stensvær, det ser sådan her ud. Og så er der guldsvær og så diamond, som vi så på før. Så dem her, dem kan jeg godt lide. Så har vi pickaxen. Jeg ved ikke, hvor meget der er at forklare om den, men ja, den ser også anderledes ud. Samme med øksen, det samme med skovlen, det samme med diamond hoe. Ja, det ser i hvert fald sådan her ud. Så lad os se over på den anden side. Nu skal vi nemlig se det her med PvP. Hvad der indgår af PvP i den her pack her. Der er ikke rigtig noget andet ved kompasset, udover at det ser lidt sådan ud fra det der traditional beauty ud. Flint and steel, det går vi til lige om lidt. Bow, det kan jeg også lige vise jer. Shears, der vil ikke så meget ud over texturen. Hvis I gerne vil se den, værsgo. Yes, og så rotten. Så lad os starte ud med flint and steel. Den ser sådan her ud. Yes. Hvis man sætter den ned, så ser ilden sådan her ud. Hvis man går ind i ilden. Jeg ved ikke, hvordan man kan vise det nemmest muligt. Jeg tror, det er nemmere at vise det senere. Men der er i hvert fald, hvis vi lige går igennem.
0. Så I kan se, der er ild, men, men det fylder altså ikke sådan hele skærmen, hvis I kan se det. Det kan jeg meget godt lide i PvP i hvert fald. Så lad os lige hurtigt smutte tilbage gennem et. Boon, den er egentlig ret normal, bortset fra når man tager den tilbage, så er den sådan lyshåret, så bliver den mere lilla, og så bliver den helt lilla til sidst. Det er også taget fra Mathias Danmarks pack, så ja, jeg linker selvfølgelig til Traditional Beauty og Mathias Danmarks PvP pack nede i beskrivelsen, samt et download link til den her pack også. Så det er det hele. Skal vi lige prøve at vise nogle af de her ting. Det der, det banner, der er ikke rigtig så meget ved det. Bøger, de ser sådan lidt mere. Jeg kan meget godt lide den her bog her. Jeg kan godt lide det der med, at der er kommet lidt flere detaljer i alle tingene fra den her Traditional Beauty. Det synes jeg er en dejlig ting. Ja, lad os bare gå lidt hurtigt forbi dem, så jeg kan se dem. Alle de her, de ser egentlig ret normale ud. Der er hoveder, eller hvad? Oh, Skeleton Skull. Jamen, der er Skeleton Skull lige her, ja. Det forstår jeg ikke. Nå. Well, lad os hoppe hurtigt videre. Så er der Redstone, der er Minecart, Nether Blocks. Ja, ja. Ja, det er i hvert fald, det er nogle fine blocks i hvert fald. Det må man sige, var. Jeg tænker, at vi hopper videre til noget andet. Vi skal ikke dernede endnu. Vi skal nemlig lige hurtigt herover, fordi jeg har nemlig også lavet nogle malerier. Taget fra både fra fanart og fra mine egne billeder, som jeg selv har lavet. Så den allerførste, det er den her. Den er smuk, det må man sige. Så har vi mit hoved på den her Minecraft baggrund. Det er fra default packen. Så har vi min hund. Den er sød. Yes, den skulle også lige have en chance for at være med i Minecraft. To normale. Så har vi mit skin på en blå baggrund, vi har et YouTube logo, vi har Cashopeia logoet, vi har min skins igen, hvad var det vi viste herovre? Mig med svær, yes, vi har også den her, hvor jeg står på den her måde. Det er de to, vi har med mit skin. Så har vi mit kæmpe hoved. Det er mit profilbillede. Så har vi en fanart noget fra en af mine venner. Yes, den er smuk. Og det er mig, der står i jakkesæt, og så er der blevet sat et rævehoved ind. Det er jo smukt. Så er der mit skin i Minecraft, vi har min kæmpe hat, det er også den, som jeg har brugt her, kan I se. Ja, vi har et gammelt banner, hvor der står Dunix Gaming, og hernede der kan man ikke rigtig se, hvad der står, men jeg tror, der stod Gaming Show og et eller andet. Jeg kan ikke huske det. Det der, det er normalt for Minecraft. Vi har Twitch logo, og det tror jeg var det hele. Vi har også den her gris her. Yes, og den her. Den må vi ikke glemme. Swag. Yes, yes. Det er i hvert fald de malerier, der var. Det synes jeg var meget sjovt lige at indblande. Og lad os smutte ned til det her. Her der kan I se træet. Det her det er oak wood. Det har også fået en anden tekstur. Det kan jeg også meget godt lide. Det her det er græs, by the way. Nå, det var ikke meningen. Uf, sådan der. Det er græs. Det er en græsblok. Den er meget smuk. Her der har vi vand. Der er ikke rigtig så meget forskel. Det samme med is, der er heller ikke så stor en forskel. Det her det er faktisk ikke rigtig lavet om, tror jeg. Hvis vi prøver at hoppe herned, så kan I også se det der med low fire igen. I kan se det så småt nede i bunden af min skærm. Men i hvert fald alt træet det er blevet lavet om. Jeg kan meget godt lide det. Det er også fra Traditional Beauty. Svampene tror jeg ikke er blevet lavet så meget om igen. Bare en lille smule. Og så har vi alt det her. Smukt, smukt. Og så alt det her, det ved jeg ikke om vi behøver egentlig. Det er ikke rigtig så vigtigt. Men der er en anden ting, som jeg lige hurtigt skal vise ved den her. Som I kan se her, der har vi clay. Der har vi clay, og vi har også den her clay. Det er grøn, og hvad var den anden? Det var cyan, var det ikke? Ja, cyan stained clay. Så det ser i hvert fald sådan ud. Jeg kan godt lide det her neon noget. Og så er der herover, der har jeg sat sådan en her stolpe her, fordi at jeg lige skal vise jer nogle ting herover. Det er nemlig årsene. Ja, vi starter her. Det er diamond over. Hvis vi zoomer tæt ind på den, så kan I se, at den glimter lidt. Den har sådan en animation. Hvis I kan se det. Der kan vi se det. Det har diamond over. Jeg tror også redstone over har den. Har den ikke? Eller hvad? Nej, den har nok ikke en animation. Nå,
Nå, nå. Emerald, det kan godt være, den heller ikke har. Jeg ved i hvert fald, at guld har, men jeg ved heller ikke med lapis. Der er nogle af dem, der har, andre har ikke. Det her, det er også fra Traditional Beauty. Guld, det må der have. Ja, ja, der kom. Og hvad med iron? Yes, yes, den havde den også. Jeg tror ikke, kul har. Det ville undre mig meget, hvis den havde. Det er jo ikke rigtig sådan en glemte blok. Men ja, det er i hvert fald årsene. Så har jeg også set dem. Uld, det ser meget standard ud. Bortset fra, at det også har fået lidt en... hvad det hedder? Lidt en... ja, hvor det er blevet retekstureret. Med de her detaljer her. Her der har vi clay igen. Her der har vi de forskellige græstyper og jord. Hvis I gerne vil se det. Det her det er bare normal dirt. Og skal vi se, om der er andet, vi lige hurtigt falder over. Jeg tror ikke, der er noget. Jo, glas, hvis man gør sådan her. Nu har jeg selvfølgelig Optifine på, men ja, glas, det ser sådan her ud. Så det er helt clear, hvis man vælger at gøre sådan med Optifine. Hvilket jeg også meget godt kan lide. Øj, den bugger noget lidt der, gør den ikke? Nej, det er bare... Sært. Men ja, det har jeg i hvert fald... det samme med det her faktisk, tror jeg nok. Ja, ja. Så der er det lige see-through. Så det sådan er glaslad. Jeg tror også, man kan med det her. Kan man ikke? Nej, der kan man ikke. Det kan man ikke. Så glas, det... det er da smukt. Den te, yes, woohoo. Det er ikke blevet lavet så meget om. Kun en lille smule. Kun en lille smule. Vi har set på træet. Jeg tror ikke, der er andet. Pumpkins, de ser forholdsvis normalt ud. Bortset fra, når man tager dem på hovedet. Når man tager dem på hovedet, så er der, så er der ikke sådan et stort overlay med, med sorte øjne og en mund, sådan, så man ikke rigtig kan se så meget, når man, hvad man laver. Så, så derfor så har jeg bare lavet den her... de her sorte streger ud i kanterne, hvis I kan se dem. Så ja, dem har man det også ret praktisk. Løber den rigtige vej? Ja, det gør jeg. Cobblestone, skal vi lige prøve at se, om vi kan vise det. Hvor er det henne? Det kan godt være, det slet ikke er her. Lad os lige prøve at tage noget cobblestone her. Så kan I nemlig se cobblestone. Det ser sådan her ud. Yes. Og hvis man miner det, nu skal jeg lige prøve at vise det. Det er også noget, jeg gerne lige vil vise. Der, hvis man miner det, så ser det sådan her ud. Altså animationen. Lad os lige prøve at gøre det med en et lidt langsommere pickaxe. Ikke den der. Her. Nej, nu er vi kreative. Det var ikke så godt. Sådan der. Så kan I se animationen på, hvordan man miner det. Hvordan kan det være, at jeg ikke får ting egentlig? Det er godt nok mærkeligt. Nå, game mode 1. Boom. Det var i hvert fald det hele. De her knapper, det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Det tør jeg egentlig ikke rigtig at trykke på. Jeg synes lige, at vi skal prøve at finde der, hvor vi kom, der, hvor vi kom ned derovre ved diamonden. Men ja, jeg håber selvfølgelig, at I kan lide den her pack, som jeg har fået sat sammen. Hvis I kunne lide videoen også, så må I da gerne smide et like. Det vil gøre mig glad. Og så kan I gå ned og downloade den ned i beskrivelsen. Der er download link dernede. Og så ligger... de packs også, som dem, som jeg har taget lidt ting fra, de ligger også nede i beskrivelsen. Så dem kan I også tjekke ud, hvis I kun vil have nogle specifikke ting fra min pack. Men jeg har i hvert fald valgt at samle de her packs til min egen pack. Så jeg håber, at I kunne lide den. Hvis I kunne, så smid et like. Så ses vi i en anden video. Hej hej.